Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Ja, så er vi tilbage, hvor jeg skal lave Vital Bracelet igen. Jeg skal ud i samme sted og løbe og squatte og bokse. Og måske lave lidt mere armbøjning og gå nogle ture lidt. Jeg ved ikke, hvor meget jeg vil gøre, fordi det er sådan set det samme gentagne gange, jeg kommer til at lave det her. Fordi indtil videre har jeg Bibimon, som ikke rigtig kan træne sig til endnu, før vi er kommet til Pulsemon. Før vi kan virkelig bruge urets fulde potentiale. Og jeg glæder mig virkelig til at komme i gang igen, både i dag og når vi kommer ud og kommer helt funktions i gang om en halv time. Cirka. Jeg har haft den slukket, så timeren er stoppet, så men jeg har løbet og lidt forskelligt før. Det er også fordi, at ja, det skal holdes i gang. Og jeg synes også, at jeg blev lidt tyk. Så jeg synes, jeg skal gå i gang og komme afsted. Det kan være, jeg skal ned i dag også være sammen med Jonas og Jakob og lave nogle videoer med nogle pickles, en enkelt pickles mexicansk vi mangler, og så skulle jeg også lave et slikkepind, verdens stærkeste slikkepind. Så det bliver spændende. Så det bliver en stor lang video, hvis jeg laver det i én. Men det tror jeg ikke. Det er to forskellige emner, så jeg deler det op i to, så jeg ved ikke, hvad for en, om det er den, der kommer til at lægge op, eller den anden. Så lad os gå i gang. Så er vi herude igen, og vi skal gå den tur, løbe, squatte, og mavebøjninger, og bokse. Jeg ved ikke, om jeg viser det hele, fordi det er sådan set det samme, som jeg sagde før. Og ja, og det kan være, hvis det ikke videoen ikke bliver for lang, laver jeg også nogle andre ting, hvor jeg går nogle ture ned i byen og lige kigger på nogle film eller et eller andet. Og så, ja. Så det hele handler sådan set næsten det samme, vi skal gøre. Samme sted og på den der platform. Og så skal vi, ja, løbe. Og jeg har kamera med og det hele, så det bliver sjovt. Så lad os komme i gang. Åh nej. Den er spærret, eller er det fra nu af, eller hvad? Det ser sådan ud. Vi prøver at kigge. Det ser ikke ud til, at det er spærret endnu. Eller det kan godt være, det er længere nedad. Men vi får gået sammen med vores baby i hånden, og er klar til at udvikle til Pulsemon. Og ved du hvad, jeg har glemt Digimon-kortet. Nå, det er godt, vi kommer hjem, så kan vi åbne der. Nå, ja, det ser jo ikke ud til, det sådan rigtig er spærret. Fordi at det ser altså okay ud, synes jeg. Men så lad os gå videre. Ja, så er det spærret, så jeg kan ikke fortsætte min træning i dag. Men vi kan skære vejen lidt mindre, så vi kan gå den der vej, hvor vi lå den. Og ved den der platform, der kan vi gå igennem. Så jeg kan ikke fortsætte, men sådan kan det jo ske. De skal vist skifte nogle nye rør ned i jorden. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor nogle rør de skal skifte, men ja. Så må det være det, men nu skal vi i gang med at træne, med at bokse og alt det der. Så lad os gå derhen. Thank you.
Ja, så er vi her igen heroppe i platform. Det bliver bringet lidt mindre op. Og her skal vi træne. Så lad os gå i gang. Så går vi i gang med mavebøjninger. Så skal vi bokse. Det begynder at blæse rigtig, rigtig meget lige nu. Så jeg ved ikke, hvor meget I kan høre mig og på videoen, fordi det blæser rigtig meget lige nu. Jeg er ved at trætte, for det blæser så voldsomt. Jeg tror, der skal være en ordentlig storm, men den kan også være og gynge, og så jeg må hellere pakke det sammen. Men jeg fortsætter stadigvæk med at løbe og alt det der, så lad os gå.
ved ikke, hvor meget I kan se det, men Bibimon har det rigtig, rigtig godt og klar snart til at udvikle sig. Det er ikke særlig længe til. Nu fik vi løbet og dykket motion og alt det der, vi skulle. Og som I kan se, jeg kommer faktisk den samme vej tilbage, hvis jeg gik den der rute der. Jeg kommer ikke helt ud fra den anden side af. Så det er en lille smule kort, men også en hyggelig vej. Fordi at det kommer nærmest ud på en sø og en lidt af en skov, kan man sige, inden jeg var sidst. Så det var hyggeligt. Nu skal vi hjem og åbne Digimon kort op. Og jeg håber ikke, at Digibibimon afbryder igen. Og jeg skulle vise kortet, hvor den lige har lyst til at udvikle lige der. Så jeg håber ikke, du forstyrrer Bibimon, men nu skal jeg hjem. Også i bad. Og så skal jeg være sammen med mine to venner, Jonas og Jakob. Og jeg tror, at Jakob han skal være med i Pickles-videoen, tror jeg. Og så hopper han fra, når vi skal lave slikkepind-challenge. Tror jeg, det er en challenge, men jeg tror ikke, det er. Bare ren nydelse. Så. Så skal der åbnes Digimon-kort. Og hvis I ikke har set min anden video med, hvor jeg åbner først 5 af de her Classic Collection Digimon Card Game, så kan I se det nu. Så lad os gå i gang. Og vi skal kun åbne en par dag, eller en for hver gang. Så jeg elsker den her illustration. Den er så fed med Wargreymon. Så lad os åbne. Se, vi får nogle specielle. Det ser ikke sådan ud, men altså, det ved vi faktisk ikke, før vi er kommet længere ind. Vi har fået Demi-Devimon, ja, Salamon, Metal-Mammemon, Alakmon, Ikakumon, nej, come on, Togemon, Megadramon, nej, hold nu op, jeg skal en, jeg ikke har. Phoenixmon, nej, kom så. Magnadramon, den tror jeg også, jeg har. Og Plesiomon har jeg også. Ogremon, jeg kan ikke huske, om jeg har haft den. Og den sidste, please, please, please. Informon, den tror jeg ikke, jeg har. I normal rare. Så lad os se, om den det stemmer, at jeg ikke har den. Så, som I kan se, er det her nummer 49 og 50. Og vi har 51 Informon, og den har vi ikke, så den skal herned. Jeg har lommer til den, men det sætter jeg på bagefter. Det er ikke sådan, at man sætter den på der, men sådan. Yes, kun en enkelt styk har vi ikke af. Jeg har været dem igennem, så det bliver fedt. Så en lille smule mere til min bog. Og så skal jeg være sammen med Jonas og hendes kæreste og nogle venner, Jakob, som I nu ved nu. Og det bliver spændende, fordi at vi skal spise både en pickles, mexicansk pickles, og en chili slikkepind, en rigtig stærk slikkepind. Ja, jeg glæder mig ikke. Så jeg fortsætter, hvis der er mere ud over det her, så ja. Denne gang skal vi smage Tapatio Pickles. Smager sådan lidt mexicansk pickles salsa smag. Og det glæder mig til, fordi det dufter faktisk ja, godt egentlig. Ja. Og det er min Bibimon, der skal udvikle sig til. Pulsemon! Yes, så har jeg udviklet den her video også. Rigtig, rigtig fed video. Hvor vi skal prøve at smage The Toe of Satan. Toget er fra Satan. Hold da op. Han ser sådan ud. Rigtig, rigtig fed. Og jeg kan godt lide designen af det. Så har jeg ikke mere at byde på mere. Udover at der er en lille smuk kig, som I nok så, der kommer løbende her på YouTube. Og jeg ser rigtig frem til det. Og det er nok en af de værste ting, jeg har oplevet i mit liv, så jeg glæder mig virkelig til at vise jer den sammen med Jonas og Matteo. Og ja, så det bliver hårdt, den der video, vi kommer med, det I skal se.
nok efter den her. Så, men jeg har ikke mere at sige ud af, jeg fik trænet det, jeg skulle, og gjort alt, jeg skulle, og vi fik udviklet fra Bibemon til Pulsemon. Ja, så jeg vil ikke gerne sige, husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wikimantisku, til vi ses igen. Hej hej.